Prøv at rulle trappen over, ikke også? Har I sådan lyserødagtigt noget? Kan han hånd? Man må godt prøve at rulle trappen over, ikke også? Man må godt prøve at rulle trappen. Ja da. Tak. Den er sjov. Har I nogle trusser? Ja. Det er fordi, at jeg skal gerne have sådan nogle, der sidder lidt stramt. Til dig. Ja, til mig. Ja. Jeg tænker lidt, hvad er det her for noget? Må man tage en lille lur bare? Den er bedre. Kan han hoppe i den? Ja, det tror jeg godt. Ja, prøv den på. Har I sådan nogle lyserødagtigt noget? Det vil jeg gerne lige prøve at se på. Jamen, så er de rigtig stramt. Det kommer an på, hvilken størrelse du tager jo. Må jeg lige prøve at se. Ja, det er dyre, den der. Er det dyre? 400 eller sådan. Jeg ved sgu ikke. Nu kommer der en. Ja, sådan noget, noget eksemværk, eller andet. Har I sådan noget her? Hvor er det henne eksempel er på ansigtet eller kroppen? Nej, eller? det er på benene, ja. På benene? Ja. Et eller andet. Altså, det tager voldsomme ting også. Altså, Ja, det er den mest reparerende, jeg har. ja. Men det må jeg vise dig, hvor det er henne, altså sådan, så du kan se, hvordan om det kan tage det. Altså, du kan se, at det er på benet, er simpelthen, at det er fordi, jeg har fået svamp. Bruge den til forskellige. Han skal jo både løbe og danse i den og sådan noget. Ja, altså. ja. Og den anden også. Kan du hoppe i den? Han har også begyndt til karate, nemlig. Kan du, er der masser af plads til det? Spørg mor, om det skal være den her. Ikke, så lader vi den lige hænge der, så går vi og spørger mor, ikke også? Nej. Er det okay med jer, at han lige lavede sådan en joke på jer? Det er godt. Der var ikke nogen, der smider på det.